oplagt, fordi der er jo det marked, så jeg vil gerne fortælle lidt om bjørnene her, mens de forhåbentlig får noget at spise. Og forhåbentlig, det er altid nøgleordet her. Fordi det er desværre sådan, at bjørnene her, de hører ikke efter, når Frank han snakker. Det gælder altså også for dem, at de skal være stille under fodringen. Nu kan I høre, at nu er de så lige, ja, der kommer det igen. De sidder og brøler lidt af mig, de sidder og tigger, fordi de har den her idé om, jo mere de brøler af mig, jo hurtigere får de maden. Men de er sådan nogle bjørne her, de er ret intelligente. Hvis jeg fodrer dem, mens de sidder og brøler, så lægger de to og to sammen, og så tænker de får mad for at brøle. Så brøler de bare endnu højere næste gang. Og så til sidst, jamen, så kan man ikke engang høre, hvad man selv står og tænker. Så derfor bliver jeg nødt til at lade være med at fodre nogle af bjørnene, indtil alle bjørne holder helt mund. Der plejer også at komme et tidspunkt, hvor jeg kan få lov til at fodre lidt. Og selvom vi sidder og kigger op på jer og op på mig med de her store, dejlige, brune øjne og prøver at bilde jer ind, at de simpelthen er lige ved at sulte ihjel, og de aldrig får mad herinde, så skal jeg altså ikke tro på dem. Det de får nu her, det er en lille snack, så det er egentlig lige meget, om jeg får lov til at fodre eller ej. De får også deres rigtige måltid om aftenen, og der får alle brunbjørnene lige præcis, hvad de skal have. Nå, men de stoppede tidligt i dag, det var dejligt heldigt. Bjørnen, vi har her foran os, det er det, man kalder den skandinaviske eller den nordiske brunbjørn. Og den kan man finde i Finland, Norge og i Sverige. Men som I så sikkert ved, så er brunbjørnen udbredt over det meste af kloden. Den varierer dog lidt i farve og i størrelse, og så går den under nogle